Her er en lille video for at se den lille kattekilling på violin. De er på lysestrenger, og vi skal bruge 2 forskellige. Vi kommer til at starte på lyse D-streng, dragstreng, og så skifte til A-streng, og så fra A-streng vi skifte tilbage til D. Det lyder sådan her. Jeg synger først med strengens navne. Skift til A, og skift til D igen. Skift til skift til D. Så kan man synge med teksten. Se den lille kattekilling, nej, hvor er den sød. Så vi skifter på sød. Den har fine hvide potter og en pels så blød. Så vi skifter på sød, og vi skifter på blød. Det gør vi en gang til. Vi starter på D. Se den lille kattekilling, nej, hvor er den sød. Den har fine hvide potter og en pels så blød. Tak for den flotte arbejde. Vi ses igen.